Plus. Selvfølgelig er det en forudsætning for, at vi kan lave det her ting, at pengene er der, og det er de i vores plan. Forsigtighedsprincippet er en del af Socialdemokraterne og SF's fælles valggrundlag Sammen i Danmark, som præsenteres i dag. Men forsikringen om, at en rød regering altid vil skaffe nye indtægter eller besparelser, før den åbner den offentlige kasse, beroliger ikke regeringen. Det siger jo rigtig meget om SF og S's økonomiske politik, at det kan blive en nyhed, at de vil have penge, før de bruger dem. Og det understreger jo også bare hele den utroværdighed, der omgav SF og S's politik. Men troværdigheden, den er intakt, mener Socialdemokraterne og SF. Det er mere hensyn til at undgå den type af helt forkert misinformation, som Venstre og Konservative løber rundt med i øjeblikket. Og fra det ene forslag til det næste, de radikale vil nemlig fjerne en rabat, som danskere over 65 får på blandt andet busbilletter, rengøringshjælp og vaccinationer. I stedet vil partiet give ældre uden store formuer et højere pensionstillæg. De rige ældre skal fremover selv betale. Der sker jo det lykkelige i de kommende år, at mange ældre bliver meget mere rige, end de har været før. Og det er jo godt, at det er på den måde, at stadig flere kastsæt har sparet op til deres alderdom, har måske mere at gøre godt med en almindelig børnefamilie. Og det synes jeg, vi skal glæde os over.